Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg sidder lige her med min morgenmad. Det bliver en dejlig dag i dag. Og noget jeg lige skal huske at sige, inden vi kommer for godt i gang, det er, at den her video den er betalt præsenteret af Canon. Og det er mega fedt. Jeg glæder mig til at vise jer et mega fedt kamera, som Canon er kommet med lidt senere. Jeg tænker lige, at jeg skal starte med lige at få noget morgenmad her. Jeg havde håbet, at det var lidt bedre vejr i dag, men vi får det bedste ud af dagen. Vi har planlagt, at bare skal have sådan en hyggelig dag i dag. Jeg skal i hvert fald lige noget andet tøj, nattøj og lige friskes lidt op, så det får jeg lige gjort nu. Så er jeg klar til dagen, og så tror jeg, at det også er på tide, at vi får kigget lidt på det kamera, jeg fortalte jer om. Det er det her Canon M50 Mark II, som er et super godt kamera til vlogging. Jeg har faktisk haft den tidligere version af det, så det er super fedt at prøve det her nye version af det. Det har en dejlig flipskærm og er en god størrelse. Det har nogle mega fede features. Man kan fx livestream direkte fra kameraet. Man kan filme på højkant, som er perfekt til TikTok og Instagram stories og sådan noget. Og så kan man også få alle billederne direkte over på sin telefon med det samme. Altså det kan så mange ting, det her kamera. Så jeg glæder mig til at teste lidt af. Det kommer jeg til i dag. Men generelt så er det et mega fedt vlogging kamera. Skal vi ikke lige skifte over til det lige nu i stedet for? Nu sidder jeg bare med det her i hånden. Jeg skifter over til det nu. Jeg kan ikke knipse, men vi skifter nu. Bare det spændende. Jeg sidder lige og kigger lidt herover i viewfinder. Og det ser så godt ud. Jeg elsker kamera, og jeg elsker vlogging. Det tror jeg også godt, I ved. Jeg elsker at vlogge, når jeg er ude at rejse. Der synes jeg, det er så fedt at kunne tage en masse lækre clips med hjem, som man kan kigge på og mindes de ting, man har lavet. Også bare en lækker sommerdag elsker jeg at vlogge. Jeg kan også godt lide at vlogge helt almindelige hverdagsting og helt almindelige, hvor der i den her dag, alle mulige ting. Og der er det bare vigtigt at have et lækkert kamera, som er nemt at have med rundt og som har en mega god kvalitet. Og det er bare noget, der betyder noget for mig. Jeg føler, at jeg længes virkelig efter rejse og så nu her. Sådan alle de der rigtig gode minder. Det er bare noget, jeg forbinder med et kamera også. Jeg elsker at få evigt de bedste stunder i mit liv. I dag følte jeg lidt for, at vi måske skal prøve at lave sådan en lille sommerdag, selvom det er mega gråt udenfor, men bare få det bedste ud af det, fordi nogle gange så er de bedste minder bare dem, man siger, nu gør vi det bare, selvom at alting måske ikke ser ud til, at det var det, man skulle. Men ja, kameraet ser mega godt ud. Jeg kommer til at vlogge med det i dag og vise jer nogle ting fra det i dag. Det bliver en dejlig dag. Jeg sidder lige og kigger lidt på det, der hedder image.canon, som er en mega smart feature, hvor man kan sende billeder direkte fra kameraet til telefonen, men man kan altså også livestream. Så er lige ved at sætte op til, at jeg kan livestreame kameraet til YouTube. Som I kan se her, så står der nu livestreaming på kameraet her, så man kan seriøst livestream. Bare sådan her. Super smart. Vi prøver lige at lave en test livestream, så man kan se, hvordan det virker. Vi sætter den live nu så? Eller hvordan? Det er da vildt, det her. Der er ikke nogen kabel. Der er ingenting. Det er bare kameraet her, og så kører vi live her, og vi kan bare trykke go live. Ej, hvor er det for vildt. Så er vi seriøst bare live, og Niklas kan sidde og se det. Det er jo for vildt. Vi kan se her også, at der er to seere. Hvordan er der to seere med? Det forstår jeg ikke lige. Det er altså genialt, hvis man gerne vil livestream, og det bare skal være nemt. Ej, nu er der fem, der ser med. Nej, lad være. Ej, det er Men det er mega smart. Jeg vil bare lige vise jer lidt om det, fordi jeg synes, det er også så smart at kunne livestream. Det er noget, jeg har overvejet at gøre ret meget mere, især her nu, når jeg har startet studie, fordi så er det nogle gange svært lige at få tid til at lave en hel video, og så vil det bare være meget nemmere at sætte sig ned og livestream. Og så er det jo genialt med et kamera, hvor det bare er gjort mega nemt og enkelt. Det kan godt være, at mig og Niklas, vi skal ud og hygge i dag, men jeg skal også lige have læst en lille bitte smule bare, fordi jeg studerer sådan set også, og det er mit liv. I dag skal jeg så læse om personality and social interaction. Do people get the mates they want and are they happy? Jeg kommer til at lære så meget. Jeg har læst en times tid nu, og vi har lige bestilt noget mad, og så har vi planlagt en lille tur, vi skal på. Det er en lille kæreste hyggetur i dag. Selvom vi ikke er kærester. Mand og kone hyggetur, det er stadig kæreste. Ja, vi er stadig kærester, så der er min mand og kone. En partur. En partur. Så det bliver mega hyggeligt, så vi tager frokost on the go. Det regner lidt, men det skal selvfølgelig ikke stoppe, så nu er vi i bilen. Første pitstop, det er vores mad. Vi skal have morgenmad til frokost. Because why not? Det er nice, det er godt. Se hvem der kommer der med mad. Så er der mad. Jeg glæder mig. Det ser allerede godt ud, bare det jeg kan se. Yes. Let's go to the beach. Jeg har sat en lille mapsi op her, så vi ligesom ved, hvor vi skal hen af. Vi er der om 12 minutters tid, så skulle vi gerne være ved noget hygge strand. Så er du klar for det? Jeg er så max klar. Jeg er bare glad for, at vi skal ud og bade. Nå, det synes du alligevel ikke, vi skal? Nej. Nå, det havde jeg regnet med. Du må gerne. Jeg springer sgu nok også lige over i dag. Du springer ikke i vandet i hvert fald. Nej, det kan jeg nok ikke. Prøv lige at se en gang, hvad vi
er på vej ned til. Kan I se det? Det ser jo smukt ud. Kortet siger, vi er her nu, men vi holder midt på en vej. Vi kører lige lidt videre, ikke? Vi er ved stranden. Nej, det er vi så set ikke. Okay, vi endte ved en reel losseplads. Vi kan ikke komme videre lige nu. Der er sådan en bjælkedør, den kan vi ikke komme over. Det her, det ser mere lovende ud. Og ret hyggeligt ud også, faktisk. Nej, hvor har cute med lille strand. Hallo, man. Det her, det ser da så hyggeligt ud. Det er da hygge om madtid. Det her, det er altså mega hyggeligt. Overvej lige, så har vi bare mad her, og vi kan bare sidde... Wow, au. Vi kan bare sidde her og hygge med mad og have mega cute udsigt. Det er seriøst noget her, man skal gøre. Noget af det, der faktisk er super smart med det her kamera, det er, at man kan optage på højkant både billede og video, som bare passer perfekt til Instagram, TikTok, whatever man vil. Og det vil jeg lige vise lidt af her. Man går bare ind i menu, og så vælger man altså, at det skal hedde ratio 16x9, fordi så passer det på TikTok, Instagram, stories, altså sådan højformat. Kan jeg bare skyde nogle mega søde billeder her. Jeg kan også lave en lille video, hvis jeg vil, så trykker jeg bare på video. Jeg vil også ind. Jeg er så bange for at vælge juice over det hele. Kan du holde min juice? Wow. Synes, ej, det her det er faktisk mega chill. Hvad så? Ej, hvor vi hygger den. Ja, det taler. Skål i juice. Skål i juice. Skål! Mm. Ja, var det hygges? Mm. Jeg er sulten nu. Ja, skal vi ikke spise? Jo, vi skal spise. Kan du være her? Ej, det kan jeg sgu ikke. Kan du ikke have din numse? Kan du nå skeerne? Hvis du skeer det hele, så er vi klar. Ej, det ser lækkert ud, det her. Ja. Det smager det godt. Mm. Du er tilfreds? Mhm. En god frokost? Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Så har jeg altså lige fået æren af at være kameramand. Og hvorfor? Welcome to my crib. Prøv lige at lave en lige sådan lige ud, hvor flot her egentlig er. Okay, men så laver du stemningsmusik. Da, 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 da. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Det er det view, vi har siddet og spist vores frokost til. Nå, men det der er, det er, at Niklas han har købt et ingefærshot, og det er altså et hæft, det er altså tungt. Og jeg skal prøve at smage på det nu. Det dufter. Gør det. Mm. Ej, så stærkt er det faktisk heller ikke. Er det eller er det ikke? Det er ikke så stærkt. Situationen er, at det faktisk begynder at småregne lidt. Ej, det er holdt op igen. Er det det? Ja. Vi har jo nogle andre steder, vi også vil tage hen. Men det var et dejligt sted lige at have sådan et pitstop til at spise en frokost, synes jeg. Jeg har fået en chia. Ja, du har også noget op i tanden deroppe. Du også. Okay. Okay. Kan I høre det? Det er lyden af den regn, Niklas sagde, der var smuttet. Hold da overfor. Nej. Du var enig. Jeg var enig. Der er faktisk noget satisfying ved den lyd der. Der er så stille og roligt. Der er ingen larm eller noget som helst. Det er bare rart. Det er virkelig hyggeligt. Oh, om 150 meter, drej til venstre. Love you. Vi er kørt videre nu, og vi er på vej til det, der hedder Fyns Hoved. Vi har ikke været der før, men som I måske kan høre, så regner det rigtig meget. Så vi sådan krydser vold meget fingre for, at det lige klarer lidt op, når vi er derude om 20 minutters tid. Det er en ret hyggelig rute. Vi er sådan virkelig ude på landet. Og der er rapsmarker alle steder, så det kan også være, når det stopper med at regne, at man lige skal have fat i sådan en rapsmark. Sådan en gul mark der, ikke? Og så lige det grønne rundt om. Ej, det ser vildt ud. På begge sider. Ej, hvor er det flot. Og så op ad en bakke der også og sådan noget. Wow. Der er smæk for det. Sejtet ved dig også her, fordi det er bare... Ej, hvor er det flot. Så er der seriøst bare vand på begge sider lige om lidt. Det er da helt vildt, som vi bare oplever Fyn i dag, hva'? Jeg tror ikke, det er den helt store vandretur helt ud til selve Fyns Hoved, vi skal lige nu. Ej. Vi skal bare lige hen og se på lidt sten og lidt strand. Ej, hvor er sejt. Hvad så? Kan du lide det? Ja, det er mega smukt. Verdens bedste smutter nogensinde. Verdens bedste nogensinde. Er du klar? Jeg er så klar. Jeg skal lige finde en god vinkel. Kan jeg prøve? Ja, du skal prøve. Åh, to. To. Du fik en. Okay, ja, så over på igen. Er du klar? Ja. Åh, den var vild. Jeg tror ikke, man kunne se den ordentligt, men den var da vild. Ja. Hvor er der en god nok sten? Au. Au, jeg kan så slå mig selv. Okay. Jeg gider ikke mere nu. Vi nåede lige at være lidt ude, inden det begyndte at regne, og nu regner det, så det er ikke lige den helt lange gåtur, vi kom på. Men det bliver en anden dag. Ja, det gør. Regnen er rimelig stoppet, og vi er kørt ud til en raspmark. For det har stinker. Jeg tænkte lige, at vi skulle tage noget videobillede med kameraet på højformat, fordi det kunne være flot. Story real, halløj. Du kører ikke? Jo. Nej, du kører ikke. Det kunne være sejt. Det er ikke sjovt.
Ser det sejt ud? I don't dance, I work, work. Man kan ikke rigtig se så meget af mig. Hvorfor det er så sjovt? Hvorfor går jeg lige så hurtigt som min bil lige nu? Hvad skal vi helt nøjagtigt bruge det her til? Det ved jeg ikke, jeg synes bare, det kunne være sejt. Nu er vi kommet hjem for en dejlig tur, og så vil jeg selvfølgelig gerne have alle de videoer og billeder, som jeg har taget. Og jeg har primært taget dem på højformat, for at de ser godt ud på story, reels, TikTok, det har jeg allerede fortalt jer om. Men det er heldigvis mega nemt, og jeg kan vise jer, hvor nemt det er. Jeg skal bare trykke på en lille knap herude siden, så er der sådan et panel herude, som kommer frem hos folk. Og jeg skal så vælge det her, for det er image.canon-ikonet, som putter det op i en sky, som så også putter det op på en telefon. Og så kan vi se her alle mulige billeder, jeg har taget i dag hen fra Rasmus. Og alle de videoklip, vi har taget hen fra, da vi var hen og spise. Så lad os sige, at jeg rigtig gerne lige vil have nogle af de her billeder. Så tror jeg bare, at jeg skal være henne på det. Og så sige send. Og så siger jeg send image shown. Boom. Og hvis jeg så går ind i appen her, så kan jeg bare trykke alle billeder. Så ligger billedet lige her. Niklas er gået i gang med at streame lidt, så jeg tænker, at jeg lige skal læse lidt. Slappe lidt af, eventuelt have et eller andet at spise aftensmad. Vi er bare aftalt, at vi skal have et eller andet rester, for nu fik vi jo en lidt mere fancy frokost. Så må man lige kompensere på den måde. Jeg besluttede mig for, at jeg skal have noget koldt skål til aftensmad. Det er altså rigtig godt oven på en god dag. Jeg føler, det har været sommer i dag. Og kold skål er også bare sommer for mig. Jeg skal give en skål. Kold skål. Bare så ikke undre jer. Ja, jeg har åbnet den øverste knap på mine bukser. Det er life. Så noget gør jeg altid. Og så er der jo den helt store kammerjunke-debat. Skal kammerjunker være hele eller knust? Det kan I smide en kommentar med. Jeg kan i hvert fald bedst lige den knust. Knuser man bare lige lidt i. Og så var der kold skål. Niklas han gamer godt og grundigt derudad og streamer og det hele. Så jeg har bare hoppet ind i sengen for at se serie. Det er alt hvad jeg magter lige nu. Jeg har fået redigeret en masse. Det var bare lige en lille update på hvad jeg laver. Jeg har set serie hele aftenen, og det er på tid jeg kommer i seng. Men jeg vil sige tusind mange tak fordi I så med i den her video. Jeg synes det var en dejlig video at lave. Jeg har haft en dejlig dag i dag, og generelt er jeg så glad for at kunne vise jer det her kamera fra Canon, som jeg filmer på lige nu. Jeg har haft Canon i så mange år. Mit første kamera var Canon, så jeg synes det var fedt at kunne vise jer et af deres kameraer lidt mere sådan i dybden, og ja, tage med på en vlog, fordi jeg elsker vlog, og jeg vil helt klart prøve at gøre det noget mere, for jeg synes det er mega hyggeligt, og jeg håber også I synes det er hyggeligt, når jeg vlogger. Tusind tak fordi I så med den her video. Endelig hop ned og giv videoen en like, hvis du godt kunne lide den, og så håber jeg selvfølgelig vi ses i min næste video også. Hej hej!